Hej alle sammen og velkommen til denne kanal intro. Det her det er mig. Jeg laver Dark Game videoer. Min mor er faktisk skilt, så derfor kommer der videoer en uge, så er der pause en uge, og så kommer videoer en uge igen. Indtil videre har jeg det problem, og snart køber en harddisk, hvor jeg så kan fylde filmer over. Men i hvert fald, jeg er The Danish Let's Plays. Det er mig, der har lavet kanalen. Der kommer også masser af gæster ind, men primært mig, undskyld i baggrundsstøjen. Men i hvert fald, gå ind på kanalen, skriv beskrivelsen af kanalen, og så kan du se alt om, hvad jeg kommer til at lave. Yes, men også, jeg kommer til at lave 720 p Let's Plays, og det kommer til at være Let's Plays, tutorials og unboxings og alt det der. Det kommer til at være på min kanal. Kig beskrivelsen på kanalen. Yes, vi ses.